Øvelsen vi skal lave nu, den hedder Zip-up, eller lynlåsen. Det du arbejder med her, det er din centrale median, og den går fra skambenet og op langs forsiden af din krop, og op og ind bag munden. Og øvelsen er faktisk, hvis du forestiller dig, at du tager og lyner en lynlås op foran dig, som gør, at andre menneskers humør og dårlig energi, og hvad de nu end siger og gør, at det ikke påvirker dig. At det ikke gør, at du lige pludselig bliver dårlig humør, usikker, utilpas. Så det er en utrolig god øvelse at lave hver morgen, inden man går ud og møder verden. Den er meget enkel. Du tager lige dine hænder, skaber lidt energi og varme i dem. Du kan nemlig mærke varmen opstå, når du gnider her. Så ryst lidt. Du kan måske også mærke, at det sådan kilder lidt i håndfladerne. Det er energi, du skaber. Du er et elektromagnetisk væsen. Så du består af energi. Godt. Så øvelsen består bare i, at du lægger enten hænderne på kroppen, eller holder dem lidt ud fra. Og det kan du mærke, hvad du har det bedst med. Men du starter nede ved skambenet, og så trækker du simpelthen din centrale median op her. Den lukker sig og beskytter. Og du kan slippe her, eller du kan også vælge at tage ham noget sådan her. Det synes jeg er meget rart. Den her øvelse, den laver du bare så mange gange, du lige har lyst til. Når du ligesom får en fornemmelse af. Så du trækker lynlåsen op, som en beskyttelse af dig. Og mens du laver den, træk vejret ind gennem næsen, og pust ud gennem munden. Yes. Den sidste gang du laver den, der kan du også komme med en eller anden bekræftelse. For eksempel, at det bliver en fantastisk dag i dag. Så låser du lige her. Smider nøglerne væk. You're good to go. Ud og møde verden. God fornøjelse.